Duo-plissé. Vi tager lige den her, som har været monteret i det her før. Jeg samler den lige, forklarer lidt om det. Bagefter kan vi så lige tage en helt ny og åbne boksen, og så kan vi gå mere i detaljer måske. Det kommer jo sådan her i boksen, for den åbnet. Meget vigtigt. Altid bagsiden opad. Starter med at sætte dem her i. Den sorte snor nederst her. Og så skal man lige sørge for, den hvide snor heroppe ligger øverst i forhold til den sorte snor, og at det ikke er viklet omkring hinanden, så må man lige dreje det her, og så få den til at ligge lige hen, så de ikke er viklet rundt, fordi hvis de gør det, så kører den ikke godt. Ind med beslagene, så har man den enkelte beslag med den sorte snor. Den skal under den hvide snor igen, og så har man den heroppe. Så lægger man bare lige det her til side, hvid snor øverst, altid hvid snor øverst, når vi kører her. Sådan, sammen i den anden side. Den enkelte sort snor for sig selv. Sådan. Her igen, hvid snor øverst. Og sørg for, at den ligger øverst her inde i kassetten også. På med beslaget. Igen. Den enkelte sort snor med beslag. Under den hvid snor øverst. Sådan. Så det var topkassetten. Siderne, de kommer jo lange længder. Og dem skal man selvfølgelig skære til længde. Her har vi skåret dem til længde, så de passer inde i karmene. Sådan. Skal nok bøvles lidt ind, men det skal nok gå. Og her også. Sådan. Ikke? Og der er sådan nogle små udhak, og det skal altid, det er selvfølgelig ikke, dem skal man ikke skære af. Det er en anden side, man skal skære af i længden. Så de små udhak, de bliver her. Ikke? Og dem tager man så lige der. Så plejer vi altid lige at skære dem her ned, dem der ligger inde i. 6 cm kortere end skinnerne. Og så det er oppe i toppen, man skal af. Og grunden til, at man gør det, det er for, at det beslag og alt det her, det kan være her sidenhen. Sådan. Og så sætter man jo selvfølgelig tape på her, hele vejen op på de 2 sider. I begge sider. Det undlader jeg lige at gøre her, fordi den skal nok afmonteres igen. Så lægger det sådan her op, og så har jeg min umbraconøgle. Starter i den ene side, tager det enkelte beslag, sætter ind i toppen her. Og igen sørg for, at alle snore ligger løs og ikke kommer i klemme nogle steder. Sætter den lige med toppen af skinnen, beslaget. Sådan. Trækker lidt løs. Så ved den videre en sort snor her. Og lige trækker dem sådan løs til, så de ikke, jeg ved, der er ikke noget, der sidder i klemme. Sætter den her ind, hvor den skal være. Trækker en sort snor lidt til, sådan. Og så strammer jeg. Og så ved jeg, at den er okay. Gør det samme herover ind med beslaget. Ingen snor i klemme. Sådan. Hvid snor øverst. Sådan. Det jeg så altid gør her, for at være 100% sikker på, før jeg går videre, det er, at jeg tager den hvide snor, trækker en sort snor, den er heromme, det er modsat,
Og så ser jeg, om den går løs, og det gør den. Så trækker jeg den bare til lige stille, sådan. Så ved jeg, at der er ikke noget i klemme. Gør det modsat herover. Trækker jeg min sorte snor, og den kører lige så fint. Så er det i orden. Godt. Det var toppen. Så kører vi i bunden. Så tager jeg min snore. Sørg for, at den hvide den ligger helt i top. Ovenover den sorte. Hvid på top. Ja, du kan snøre den, ja. Og så kører det ikke. Så går det rigtigt i ged. Ind i slidsen. Ind under den hvide her. Der er sådan en, man kan løfte op, og så er der et hul inde bagved. Som min kollega har skåret af, kan jeg se, men den kører vi med her. Sørg for, at det kommer ind under. Sådan. Nå, jeg prøver lige. Smut den lidt. Vi prøver igen. Hvid på top. Sådan. Så bare lige strammer den til hernede, så vi ved, at den ikke flytter sig. Sådan. Og så sørger jeg stadigvæk for, at den hvide ligger fri af den sort fuldstændig. Også herinde i ligger den lige op sådan der. Sammen i den anden side. Sådan. Og det er vigtigt, at man lige bruger tid på de her snore, fordi ellers det går fuldstændig galt, hvis man ikke gør det. Sådan. Sådan. Så tager jeg min bundskinne. Jeg ved, den her skruehul, det skal vende op mod, så det er bagsiden stadigvæk. Sætter den sorte snor i først. Ind i rillen. Sådan. Hvid snor ind. Og igen, sørg for, at det vender, at det ikke ligger oven på hinanden. Er det flere riller på den? Ja. Og hvordan vet du, hvem riller som skal hvor, eller hvilken over? Hvid på top. Hvid på top, ja. Men det kan man også, altså det kan man jo se i instruktionen, men stadigvæk. Hvis man husker på det der viden, den viden skal ligge på top, så går det ikke helt galt. Sådan. Igen er den lidt svær, den her, fordi den har jo været monteret en gang, men nu prøver vi lige. Sådan. Igen sørg for, at det ligger helt løst. Ind i rillerne. Hver for sig. Sådan. Så lige køre dem hen. Samme i modsat side. Så strammer du trådene ved at skyde den bort fra låsen din. Ja. Sådan. Hvordan den bliver strammet op, ja. Sådan. Og man lader endelig være med at tage papiret af, når den er helt ny. Bare lad det sidde på indtil videre. Strammer. Ikke alt for stram, men bare lige strammer til. Snorene. Hvid.
først. Og hvid. Sådan. Og så sort. Men kan det være en fordel også før en tejper fast, at den prøver, om man er stram eller for slak, Ja, så kan justere det kan du gøre bagefter. Det skal jeg nok lige vise jer. Ja. Men det nemmeste er lige at stramme dem til lidt, mens papiret sidder på. Sådan. Så papiret af. Ja. Og så hvis man har tape på, lige ryk tapen af, så det er klart. Op med placen. Rulle ned. Der. Så sidder der 2 huller heroppe. Der er bordet for. Lige tag jeres umbrakonøgle og lige stikke igennem. Så har I markeret, hvor hullerne skal være. Selvfølgelig pas på, at man ikke stikker ned i noget. Hvis man stikker lige igennem, så kan man se dem nedefra. Op igen. Og så sætter man den ind. Plejer altid at gå i toppen først. Bunden. Bunden. Så skal man så sørge for, at man får den helt ind, så man får de der til at klæbe i siderne. Sådan. Og så er der skruer med i skruepakken. Men vi plejer kun at bruge 3 skruer. Det er alt, vi bruger. Ja, den her nede i bunden. Sådan. Toppen. Og der er de huller, man har markeret. Op. Op. Og så tager jeg gerne ned med fluenettet. Og så ser jeg, om den ligger lige ned på min bundskinne. Og det gør den. Der er ikke noget at justere. Fordi man har faktisk justeret den allerede, når man har gjort det med papiret på. Så plejer der ikke at være ret meget, man skal justere. Så prøver jeg lige mørklægning også, om det passer. Og det gør det. Og så kan man så se, om man synes, det går for løst eller for stramt. Jeg synes, den der går fint. Den her er jeg lidt rej for, den er lidt for løs. Så den strammer jeg lidt op. Så tager jeg den sort. Så tager jeg de sorte snore, højre og venstre. Lige strammer den måske 1 centimeter i begge sider. Sådan. Og sådan. Ikke? Prøver jeg lige igen. Sådan. Og nu synes jeg, den kører. Nu ved man, kan ikke falde ned. Altså, så kører den fint der. Og der. Og så strammer jeg dem altså rigtig godt til her lige. Lige giver dem en ekstra opstramning, så de virkelig ikke går løs. Sådan. Sådan. Så tager vi bundlisten. Sådan. Voilà. Okay.